Ja, nu er holdpræsentationen snart til at gå i gang. Hvordan forbereder du dig sådan på at skulle stå og snakke med de her rytter og fortælle lidt om de her rytter? Det gør jeg simpelthen ved at læse startlisten. Det er den vigtigste information, man kan få. Den har jeg fået for en halv time siden, så jeg ved, hvem der er med på de forskellige hold. Men også lige så meget ved at gå rundt blandt folk og indsnuse stemningen her i Herning. Jeg er gået hele vejen ned til torvet og tilbage. Og jeg kan mærke, at der er store forventninger. Der er sus af forventning, faktisk. Så jeg tror, det er en blanding af de to ting, det skal handle om, det jeg skal sige. Jeg har ikke skrevet ned, hvad jeg vil sige. Jeg plejer altid at kaste mig ud i det spontant, når det er der, når øjeblikket er der. Men jeg vil nok tale om, om det enestående, der er ved, at det danske cykelpublikum, som har været voksende gennem årene, også i med hensyn til kyndighed og viden, at de nu får chancen for at være tæt på en rigtig stor start, et rigtig stort cykelløb og alle de store navne. Det synes jeg er det handler om. Kommer det til at have nogen særlig betydning, tror du, for din dækning, at det netop foregår i Danmark nu her, når du præsenterer og snakker lidt med rytterne og fortæller, hvem det er, der kommer kørende? Altså, kommer du til at fokusere meget mere på det her med at det er i Danmark, eller? Ja, måske. Altså ja, det kan man godt sige. Det er klart, at det påvirker mig følelsesmæssigt, at det foregår i Danmark. Det glæder man til at se de danske landskaber som kulisse til løbet, så det vil påvirke mig. Det i de senere år, når jeg bor i udlandet, så i de senere år, når jeg har været i Danmark om sommeren og ikke set cykelløb, men bare rejst rundt, så har det været emotionelt meget vigtigt for mig at opleve de danske landskaber. Så det er lige tunet ind til, og det synes jeg er helt fantastisk, at det skal ske nu, også i cykelsammenhæng.